Vi havde glemt at filme dissektionen af vores makrel, så derfor vælger vi at vise, hvordan vi gør det, eller vi kan gøre det på nettet i stedet for. Man kan vælge at bruge den adresse, som står nederst på vores dias her, eller man kan skrive salmon dissection game. Hvis jeg skulle skrive det rigtigt. Og så vælge den øverste her. Så skal vi lige skærmen større, så vi kan se det hele. Det skal lige siges, at spillet er på engelsk, og den kræver en del forståelse af det engelske sprog, og hvordan det staves. Så jeg vil nok foreslå, at spillet bliver spillet af elever i de lidt ældre klasser. Eller så skal læreren i hvert fald hjælpe med at oversætte mange af ordene. Men vi prøver at starte. Her er så en laks. Og så står der heroppe, at først så skal man vælge pincetten. Og det gør man ved at trykke på den. Så står der, at man kan bruge pincetten til at vrikke med gælder. Gælder her. Og vrikke med kæberne. Og så skal man tage det ene øje og lægge over på dissektionsbakken. Hernede, hvor der står info. Nu lægger jeg lige pincetten. Her hvor der står info. Hvis man trykker der, så kommer der forskellige informationer op omkring fisken. Med de forskellige findigheder og sidelinjer og så videre. Så trykker jeg næste. Så står der, at man skal vælge en skalpel og trække en linje ned under fisken. Det gør jeg sådan her. Man skal holde musetasten nede. Og så lægger vi skalpellen tilbage, og vi trykker på info. Og så kommer der en lille boks op her, hvor der står en masse informationer omkring E og så videre. Trykker på den næste. Og så skal man tage skeen, står der. Så tager man skeen op og graver E væk fra laksen. Og lægger dem op på bakken. Så lægger vi skeen ned, og så kan vi igen gå over på info. Og så får man igen noget at vide om, hvor mange der er i en hund og så videre. Og når vi så er færdige med at grave alle æggene ud, så kan man trykke på næste og gå videre og så videre og så videre, indtil man er færdig med at dissektere laksen. Det var en kort gennemgang.